Hej og velkommen til min kanal. Mit navn er Carsten, og som I mange ved, taler jeg jo oftest her om musik og hvad jeg køber en af musik. I dette her afsnit er det mere, hvad er der af nyheder, der kommer, og hvad de nyheder, jeg er her, det er dem, jeg har valgt. Det er det, der interesserer mig, og så der er betydeligt flere nye releases her i maj måned. Men lad os starte. Den 6. maj kommer Whitesnake med et best of album, som man kan se frem til, fordi på den måde kommer man lettere ind i Whitesnakes musik. Og som jeg også har nævnt tidligere, har jo alle Eagles studiealbums og livealbums, så der, man kan ikke få ret meget mere Eagles end det, jeg har samlet. Så jeg begynder at samle på de fire musikere, Timothy B. Smith, Don Henley, Grand Frey og Joe Walsh's solo-projekter, som de havde de 14 år, hvor de holdt ferie fra Eagles. Og Lord and Behold, Timothy B. Smith udkommer med et nyt album, der hedder Day by Day, den 6. maj. Også den 6. maj er der et livealbum fra Graham Nash, kendt fra Crosby, Stills and Nash and Young. Og den 13. maj kommer der et livealbum fra The Rolling Stones, der er optaget i 1977. Det er en dobbelt CD, og koncerten foregik i Toronto, Canada. Michael Nesmith har en hits album, som udkommer den 13. maj. Nesmith er kendt fra The Monkees blandt andet, men også for hans solokarriere. Den 20. maj udkommer der et album med Sweet, der hedder Fox on the Run. Jeg ved ikke så meget om det, men jeg har en fornemmelse af, at det er en best of opsamlings-CD. Men Sweet, Fox on the Run, den 20. maj. Den 27. maj udkommer Def Leppards nye solo studiealbum, og det hedder Diamond Stars Helios. Det er, så vidt jeg husker, det 7. eller 8. 7 eller 8 år siden, sådan skal jeg sige, at Def Leppard sit ud af det studiealbum. Det gør de så den 27. maj. Samme dag udkommer Michael Schenker med et nyt album, der hedder Universal. Asia, som mange kender fra midt 80'erne, først i 90'erne, udkommer med et livealbum, som hedder Live at Budokan, optaget i 1983 i Japan. Sidst men ikke mindst, Bruce Hornsby, som er meget kendt for hans klavermusik, meget piano-inspireret musik med Bruce Hornsby and The Range, udkommer med et album, der hedder Flicted, også den 27. maj. Dette er de kunstnere, som jeg har valgt ud. Der er betydeligt flere, og man kan gå ind og prøve at tjekke op på forskellige sider, om der er noget, man ellers synes, der kommer også en hel del metal ud som med bands, som er måske lidt mere obskure. Men det her, det er dem, som jeg har valgt ud. Og det er mit bidrag for denne gang. Hvis I ikke har allerede abonneret på min kanal, så vær venlig at gøre det. Det hjælper mig meget. Og hvis I trykker på klokken forneden, så får I at vide, hver gang jeg kommer med noget nyt. Så tak for denne gang, og til vi ses igen.